Skal jeg bare komme ind og sige, så er ting serveret i pavillonen? Ja, vi skal jo alle sammen starte i det små. Åh ja, men far kom ind og sige, så er teen serveret i pavillonen. Så sig kaffen i stedet for. Det er lidt længere. Åh ja, det er det også. Så er kaffen serveret i pavillonen. Hvad hvis jeg siger skummemælk, så bliver det endnu længere. Det serverede man ikke på den tid. Eller kernemælk og skum. Ja, så er det godt. Ud! Tæppe! Lady Halifax! Lord Ogmore Pritchard Montagu! Lady Halifax! Oh, Lord Ogmore Pritchard Montagu! Lady Halifax! Lord Ogmore Pritchard Montagu! Lady Halifax! Lord Ogmore Pritchard Montagu! Lady Halifax! Lady Halifax! Lady Halifax! Lady Halifax! Lady Halifax! Lady Montagu! Lady Halifax! Endelig alene! Så er jeg kaffen serveret i pavillonen! Ud! Du skal lade os andre tale lidt først, ikke? Ja, der er nogen, der kan! Lady Halifax. Oh, Lord Ogmore Pritchard Montagu. Lady Halifax. Lord Ogmore Pritchard Montagu. Oh, Lady Halifax, mit hjerte banker kun for dem. Jeg har det ligesådan. Mit bryst, det er som et oprørt hav. Det er umuligt at gyde olie på det. Ja, det kan jeg se. Lady Halifax. Nå, jeg tænker kun på dem, Lady Halifax. Andet Lady Halifax kan jeg ikke bestille. Er det her, der har bestilt to kaffe? Ud! Jeg vil bare sige, der er ved at blive serveret ude i pavillonen. Du må vente på dit stikord. Og ja, den kan vel også stå og trække lidt endnu. Hvor er det, vi kom fra? Endelig alene. Nej, det har vi haft. Nej, men de har banker. Det var det, vi kom til. Nå ja. Ja! Ja! Jeg føler mig sådan for dem. Lady Halifax. Dette Lady Halifax er sand kærlighed. Egoisme for to. Lord Ogmore Pritchard Montagu. Hvor er de dog filosofisk? Nej, Lady Halifax. Men uden dem, Lady Halifax, er det umuligt at være til. Til, hvad er så ved? Til! Så ud! Lid dig! Sæt dig! Og jeg vil ønske mig ud af. Lady Halifax, lad os blive gift og flygte til Frankrig på ferie. Nej, jeg satte på min kjole! Ja, lad os det, Lord Ogmore Pritchard Pompidou. Ogmore Pritchard Montagu. Åh ja, det er umuligt at koncentrere sig her, ikke? Ja, lad os flygte bort sammen. Nej, det der skal gennemtænkes grundigt først. Lad os gå ud i pavillonen og tage en kop kaffe. Ja, lad os det. Jeg mener, James sagde, at kaffen var klar. Ja, jeg synes også, han sagde, at kaffen var serveret. Også kommer han måske netop ind nu og siger, at kaffen er klar. Kaffen er klar! Hvad med en lille kop te?